I Nordsjællands Bygningsrådgivning tilbyder vi faglig ekspertise og individuel service i forbindelse med både nybyggeri, tilbygning og ombygning. Vi har altid et tæt samarbejde med bygherren på det pågældende projekt. Vores erfaring viser nemlig, at det er på den måde de bedste resultater opnås. Kontakt os på 50 80 30 90 eller besøg vores hjemmeside nbyg.dk, hvis du vil vide mere om, hvem vi er.